blæk her, kommer der. Og når det sker, vi lytter til Svend Gers og hans Jamen, det er da fantastisk. Semanifikke. Og for mit mål, han giver et vældigt skrål. Og ikke her igen. En fuldstændig vanvittig vinkel at skyde fra den der. Fra første fløjt, hans hjerte hopper højt. Michael Laudrup, han er altså ikke mere end 20 år. Jo, 21. Hans gejst, Ja! hans vid,